Jeg tænker bæredygtighed ind i hverdagen ved at sørge for at bruge lokale ingredienser, og som også er i sæson. Og jeg prøver også at genbruge eller at udnytte det, man normalt vil smide ud. Altså for mig er det også vigtigt, at det skal ikke holde mig tilbage i at prøve at lave noget, jeg gerne vil lave, eller bruge nogle ingredienser, som ikke er fra Danmark. Men at jeg ligesom bare har bæredygtighed med i baghovedet hele tiden, og tager så mange som muligt valg i den retning. Det er jo det samme med at købe en gryde, som er lavet af genanvendt stål, og det er i virkelig høj og god kvalitet. Det er virkelig nogle klassiske gryder og pander, som på en eller anden måde også er tidsløse i designet, og det er jo bæredygtigt i sig selv. Jo mere bæredygtig man kan blive, jo bedre.